Nå, bliver du generet? Ja, det er godt nok. Jeg skal nok have den der. Har du altså lige prøvet at tage lidt her? Så Nej. bare det er godt. Efter mange års splittelse af frustrationer, vælger jeg som 19-årig at tage mit eget liv. Det gør jeg, fordi at der ikke er nogen, der hører mig, og der ikke er nogen, der ser mig. Jeg har mistet grebet om mig selv. Mit selvmord går sådan, at jeg bliver reddet, og nu sidder jeg her i dag. Kom du bare indenfor. For at de kan se, at det er studie. Jeg hedder Kira, og jeg er 30 år gammel. Jeg har en borderline-diagnose, og jeg har boet på forskellige bosteder, siden jeg har været 12 år gammel. Jeg har selvskadet rigtig meget, og jeg har haft rigtig mange depressioner, og jeg har haft det rigtig skidt. Det har været så skidt, så jeg har fået førtidspension. Og så startede jeg projekt livsmestring. Og der lærte jeg at få strategier til at mestre livet. Jeg stoppede med at selvskade, og det har ikke sådan været det store problem siden. Jeg bor i egen lejlighed nu. Jeg arbejder 19 timer om ugen med grafisk design, og jeg har fået rigtig god kontakt med min familie. Livsmestring er et behandlingstilbud for unge i alderen 17 til 30 år. I livsmestring der tilrettelægger vi behandlingen ud fra de udfordringer, de unge har, og ud fra tanken om, at forskellige unge kræver forskellig behandling. Det, der er unikt ved livsmestring, er, at vi er et netværksorienteret tilbud. Det vil sige, at de netværkspersoner, der er betydningsfulde for de unge, de bliver inddraget. Det kan være venner, og det kan være familie, men også de professionelle. Det gør vi, fordi vi oplever fra tidligere erfaringer, at rigtig mange unge bliver budbringere af systemerne imellem. Så på den måde giver det rigtig god mening at samle netværkene. Udover det, så samler vi de unge i gruppeforløb, ud fra tanken om, at det er det, der giver rigtig god mening. Det er betydningsfuldt for de unge at møde andre, der står i lignende situationer. Så det er vores erfaring, at det giver rigtig god mening. Som medarbejdere i livsmestring er det en fornøjelse at være vidne til, at de unge kan sætte ord på, at de når videre i livet, at de kan se en fremtid derude, og at vi har erfaringer med, at rigtig mange rykker sig fra kontanthjælpssystemet over i arbejde og uddannelse. Det med, at det skal give mening for den unge at være i vores behandlingstilbud, er en central pointe. Vi er meget optaget af at være i dialog med de unge, sådan så at vi kan sikre, at de får udbytte af vores behandlingstilbud. Vi bruger et værktøj, der hedder FIT, Feedback Informed Treatment, som er med til at dokumentere effekt af behandlingen. Der er ingen tvivl om, at det redskab er med til at sikre, at vi har en gennemførelsesprocent på 85. At hen ved halvdelen af de unge, som kommer i vores behandlingstilbud, enten kommer i uddannelse eller i arbejde. Så samlet set er vi et tilbud, som mener det alvorligt, og som har sin berettigelse. Livsmestring har gjort rigtig meget for mig. Jeg har fået troen på mig selv tilbage, og jeg har fået større kontakt til mit netværk. Jeg kan også mærke det på min lille familie derhjemme. Mine børn er mere glade, og de tør komme hen til mor nu i forhold til, hvad de gjorde før. Min kæreste kan også godt mærke det. Jeg har mere lyst til at være med i beslutningerne derhjemme. Og jeg har lyst til at komme ud til vores venner, uden at føle mig totalt akavet. Med andre ord, jeg har fundet mig selv, og det er jeg rigtig glad for.
Livsmestring er et projekt, jeg som udvalgsformand for handicap- og socialpsykiatri har været så heldig at kunne følge fra sidelinjen. Det har vist sig hurtigt, at hele konceptet og tilgangen til livsmestring giver rigtig god mening for de unge, som deltager i projektet som en del af deres behandling. Flere af de unge har stået frem og åbent fortalt om, hvordan de har oplevet, at behandlingen har givet dem en personlig udvikling og gjort, at de føler sig psykisk mere stabile. Som politiker er jeg meget optaget af, at de psykisk sårbare unge får den fornødne hjælp til at komme videre. Den hjælp har jeg været vidne til, at flere har fået. Vi har set, at op mod 50% af de unge, der har været igennem behandlingen, har opnået den store tilfredsstillelse, at de nu er enten i uddannelse eller i arbejde. Altså op mod 50% har flyttet sig fra at være på overførselsindkomst. På baggrund af de opnåede resultater har jeg været med til at sige ja til, at livsmestring skal fortsætte som et fast tilbud, som et fast behandlingstilbud i Slagelse Kommune. Da jeg startede i projekt Livsmestring, var det fordi, at jeg i mange år havde haft problemer med angst og depression. Mig og min familie ville gerne videre med vores liv, og jeg ville gerne op i det sorte hul. Jeg fik samtaler med René, og de har både været gode og hårde. Han har fået mig til at indse, hvad jeg er og hvad jeg står for, og han har hjulpet mig videre, så jeg har fundet mig selv. En netværksinddragelsen er også en vigtig del af projekt Livsmestring. Jeg havde min mor med ind. Vi har altid været tætte, men vi er gledet lidt fra hinanden, og René har hjulpet mig til, at vi fandt hinanden igen. Efter jeg stoppede projekt Livsmestring, er jeg blevet rigtig selvsikker. Jeg flyttede hjemmefra, og jeg har været blevet klar til rollen som mor. Ja, det er rigtigt. Til august skal jeg have 10. klasse, og derefter skal jeg på HF. Jeg vil gerne ind i kommunen og hjælpe andre unge, der har været i min situation, videre i livet, så de får det lige så godt, som jeg har fået det nu.